Halløjse gutter. Velkommen til dagens video. Jeg har faktisk prøvet at optage den her nogle gange nu, men jeg har følt, den blev alt for lang, alt for kludret i det. Og hej, velkommen tilbage. Det er 3 år siden, jeg har set mig sit på den her kanal. Men jeg tænkte lige hurtigt at lave en Roblox Studio video, fordi der er noget, jeg har lært, som jeg gerne vil vise jer derude. Okay? Og det er jo derfor, jeg lavede den her kanal til at starte med. Så lad os komme i gang. Fordi i dag, der skal vi lære omkring, hvordan kan vi kommunikere imellem en klient og en server. Og imellem en server og en klient. Og hvordan kan vi kommunikere imellem det ene local script til det andet local script. Hvordan kan vi kommunikere fra det ene server script til det andet server script. Og hvad kan det bruges til? Jo, lad os tage et kig på det. Fordi hvis vi prøver at stoppe her, så har jeg over i Replicate Storage lavet nogle folder og nogle objekter indeni. Der er en folder, der hedder Local, og en folder, der hedder Cross. Inde i Cross, der har vi 2 objekter. En Remote Event og en Remote Function. Inde i Lokal eller Local, der har vi en, der hedder Bindable Function og Bindable Events. De er meget ens, alle 4 objekter. Men de gør noget forskelligt, og derfor så er de der også. Så lad os tage det fra en ende af. Jeg kommer ikke til at køre noget kodning i dag, af i hvert fald planen. Jeg kommer bare til at vise jer det sådan visuelt. Så hvis vi lige starter med at slette baseplaten, så har vi ikke så meget at kigge på. Godt. Så hvis vi nu siger her, at vi starter ud med Remote Event, ikke også? Det er den, der er her. Ja, jeg har et tegneprogram, er det ikke fancy? Men ja, Remote Eventen, hvad kan det bruges til? Jo, en Remote Event er en måde, hvorpå at vi kan kommunikere fra en klient, det er cirklen her, til en server, det er cirklen her. Eller omvendt. Det er lige meget, om vi sender et signal fra klienten til serveren, eller fra serveren til klienten. Det fungerer på næsten samme måde. Forskellen på en Remote Function og en Remote Event, det er, Remote Event, der kan vi fx have en kodning, hvor der står en linje på klienten, og så den midterste kode her, den sender sådan set et signal til serveren og gør et eller andet. Og så kører kodningen videre, efter den har sendt signalet. Okay? Det vil den ikke gøre, hvis vi har brugt en Remote Function. En Remote Function, der har vi noget kodning, la. Lige pludselig, så sender vi et signal til serveren. Men kodningen her kører ikke videre, før det er, at vi så har modtaget et signal tilbage til serveren, som vi så kan vælge at gøre eller med. For eksempel opdatere spillerens coins eller noget af den stil. Så meget kort. Forskellen på en Remote Function og en Remote Event, det er, at vi med et Remote Event ikke behøver så noget signal tilbage, før der er kodningen kører videre. Og vi med en Remote Function, der kan vi vente med at køre kodningen videre, før der er, at vi gør noget. Lad os nu sige, at vi prøver at opdatere vores coins. Vi har 0 coins lige nu. Vi siger til serveren med et Remote Event, at vi opdaterer vores coins. Og så opdaterer vi vores coins lige efter vi har sendt signalet. Det vil fejle, fordi at vi har ikke rigtig fået signalet tilbage nu. Vi kunne godt sende Remote Event begge veje, så skal bare lave en sikkerhed for, at det er Remote Eventet, der bliver sendt tilbage, som faktisk opdaterer vores coins. Men lad os nu sige, at vi gerne vil have alt det automatiseret på en måde. Så der at vi bare kan sende signal afsted, og så opdatere vores coins lige efter. Så kan vi bruge Remote Function. Vi siger, hey server, opdater vores coins. Og så siger serveren enten, nej, det var godt glemt. Eller, okay. Og så sender den et signal tilbage. Okay? Nu hvor vi har fået signalet tilbage med Remote Function, jamen så kan kodningen her køre videre. Og så kan vi tjekke efter, jamen hvis det er, at vi fik en value tilbage, så opdaterer vi vores coins. Lad os nu sige, at vi fik valuen 10 tilbage. Jamen så opdaterer vi til, at nu har vi 10 coins. Lad os nu sige, at vi ikke fik et signal tilbage. Det kan også ske nogle gange. Jamen så gør vi bare ingenting. Så er der ingen grund til at gøre noget. Det er den ene måde at gøre det på. Den anden måde, det er, at man kan også gøre det med Remote Events i stedet for. Der skal I bare lidt forestille, at der sender vi et signal til serveren, og serveren sender så et signal tilbage til klienten. Men kodningen her kører videre, så den skal ikke omhandle det her med at opdatere vores coins. I skal forestille jer, at selvom det her det er 2 cirkler, så er det det samme script, der er forbundet med hinanden. Det er bare 2 functions i script, okay? Så vi har en on client event fra remote eventen på klienten. Når den bliver fyret sted, så får den noget data, og igen, det er også bare coins dataen. Den siger, så opdaterer vi. Så det er 2 måder at gøre det på. Man kan gøre det via remote function, som bare yielder ens code, altså venter på, at kodningen går videre, før der vil få et signal tilbage. Eller vi kan vælge at bruge 2 remotes, en frem og en tilbage igen. Det, der er vigtigt at vide med remote functions og remote events, det er, med remote events, så kan du sagtens bare sende frem og tilbage. Det er ligegyldigt. Det er meget. Du kan også bare sende den ene vej.
og det er ligegyldigt igen, om det er fra serveren af, eller fra klienten af. Det kommer an på, hvad du sådan skal gøre med det. Men fra remote functions, så er der noget super vigtigt. Du må aldrig sende en remote function fra serveren til klienten. Fordi serveren sender jo signalet, og så venter den med at køre det resterende kode, til den ligesom har fået et signal tilbage igen. Men hvis klienten aldrig sender det signal, så kører den jo aldrig videre. Og så venter den bare sådan uendeligt. Så remote functions skal kun bruges fra klienten til serveren. Er min anbefaling i hvert fald. Man kan også køre den anden vej, men lad være. Så hvis vi gerne for eksempel vil opdatere eller noget af den stil på klienten, jamen så sender man bare en remote function afsted, og sender den en remote function tilbage med det data, vi sådan har spurgt efter. En anden ting, der er vigtigt at vide, det er, lad os nu sige, at vi har en player added event her. Vi kalder det bare PA. Til jer, der ikke ved, hvad et player added event er, så er det sådan set bare et event, der kører. Altså noget kode, der kører hver gang en spiller joiner. Lad os nu sige, at vi gerne vil sende en remote til klienten, når det er, at en spiller joiner med, hvor mange coins de har. Så vi har et PA-event, den sender et remote event over til serveren, eller over til klienten, fra serveren til klienten, med at de har 10 coins. Okay? Hvis I har mere data, så pak det ind i et table. Hvis I ikke ved, hvad tables er, forestil jer, at det er en liste med forskellige values, f.eks. coins, 10, inventory space, 5, pets, en hel række med alle de pets, I har. Alt det der. Men ja, lige nu sender vi kun coins afsted over til klienten med en remote event. Det, der så sker, det er, at ligegyldigt om denne her klient har loadet ind senere. Lad os nu sige, at serveren sender det, når klokken den er 0. Og den tager 0,1 sekund om at nå hen til klienten. Men klienten er ikke klar til at modtage signalet nu. Det er ligegyldigt. Fordi lad os nu sige, at det tager 0,5 sekunder for at vi egentlig har vores connection her on client event. Altså med vores remote event. Så er det først der, at det er, klienten gør noget med det signal, den fik fra serveren af. Selvom klienten ikke er klar til at modtage et signal fra serveren af, når den bruger remote event, så er det ligegyldigt, så venter den sådan set bare til, den er klar til at modtage signalet, og så gør noget med det. For eksempel lige skal loade et script færdigt, før vi har opsat vores function her. Det er godt at vide. Og så vidt jeg ved, så er det den seneste data, der er sendt fra serveren af, som der ligesom kører igennem funktionen. Så lad os nu sige, at den har sendt 4 signaler afsted med, at vi har 10 coins, 20 coins, 30, 40 coins. Men at de alle sammen kom, før der er vores klient loaded, jamen så modtager klienten kun det der med 40 coins. Fordi det var det seneste signal, vi har fået. Okay? Så for at opsummere, remote event, det er frem og tilbage, uden at ens kodning stopper, og remote function kun sendt det fra klienten af, og klienten stopper dens kodning, indtil den har modtaget et signal fra serveren af. Men så tænker jeg nok, jamen Torben, hvad så hvis klienten aldrig modtager et signal fra serveren af? Altid sørg for, at serveren aldrig stopper kodningen. Så den skal ikke sådan break på nogen måde. Men ja, aldrig send en remote function til klienten, fordi den altid kan stoppe, og så stopper kodningen fra serveren af. Godt. Nu skal vi til noget, der hedder local, eller bindable function, bindable event. Hvad er det for noget? Jo, indtil videre så har vi jo lært, hvordan vi kommunikerer mellem klienten og serveren. Nu skal vi lære, hvordan man kommunikerer imellem et klientscript og et andet klientscript, eller fra et serverscript til et andet serverscript. Det skal lige siges, at når vi siger fra klient til klient, så er det samme spiller. Det er ikke to forskellige spillere. Det er samme spillere, selvom det er to klienter. Okay? Det er to forskellige scripts. Så vi starter med klienten. Hvis vi har en kodning her, hvor der er, jamen vi har fået noget data fra serveren af. Lad os bare sige det som eksempel. Det var ikke nødvendigt. Lad os sige, at vi har fået noget data fra serveren af. Det er måske et remote event. Jamen, så det vi gør, det er, at vi siger, jamen den her data, det skal vi ikke lige bruge i det her script her. Fordi det her script her sørger sådan set bare for at handle al dataen og sende det ud til flere forskellige local scripts. Af vores egen spillers local scripts. Så hvis vi nu har coin som den første, inventory som den næste, pet som den tredje, jamen så kan vi sende det til 3 forskellige scripts, hvis vi har lyst til det, via en bindable event. Bindable event og remote event er det samme. Der er bare en forskel. Det er, bindable event kører fra klient til klient, altså den samme klient, fra et local script til et andet local script. Hvorimod at remote event kører fra et local script til et server script, eller omvendt. Det er også derfor, jeg valgte at kalde dem local og cross herover til højre, fordi at det er sådan set bare, hvad forskellen det er. Bindable function, bindable event kører imellem samme klient eller serveren og serveren. Så lad os nu sige, at vi har en server, der gør et eller andet. Lad os nu sige, at serveren spawner et eller andet.
men at vi gerne lige vil tjekke efter noget i et andet server-script. Jamen, så kan vi lige sige, jamen, vi sender lige en bindable function afsted, inden det er, at vi kører. Okay? Så vi har noget kodning. 3 linjer kodning. Det midterste linje sender en bindable function afsted til et andet server-script. Den kører så ikke videre, før det er, at server-scriptet har sendt et signal tilbage, fordi vi bruger en bindable function. Det havde ikke været det samme, hvis vi brugte bindable event. Husk, at events, der venter vi ikke nødvendigvis på et signal tilbage, men det gør vi med functions, før det er, at vi kører vores kodning videre. Men ja, bindable function sender et signal til det ene server-script. Det sender så tilbage til det starter server-script, vi havde. Og så kører vi kodningen videre derefter. Det kan være, at vi skulle have noget data eller et eller andet. Men vi kan også bruge remote event. Fordi, lad os nu, jamen, vi sender bare et remote event afsted. Jamen, den kan sådan set også sende et remote event tilbage. Men det der sker, det er, at den her kodning kører sådan til videre. Lad os nu sige, at vi har noget kodning ved siden af, som kører parallelt med den kodning her. Jamen, den kan så modtages her. Og det kan alt sammen være i samme script. Fordi det er remote event. Men kort sagt, for at opsummere. Jeg vil sige, brug functions, når det er, at I skal sende et signal frem og tilbage. Og brug event, når det er, at I kun skal sende et signal en vej. Det er ikke altid realiteten, men det kan sagtens fungere så. Men det var alt, jeg havde for dagens episode. Jeg håber, I lærte, hvordan man brugte remote event, remote function, bindable event og bindable function. Hvis det er sådan, I gerne vil lære, hvordan man sådan skriver det rigtigt ind i jeres kodning og så videre, så har jeg linket til dokumentationerne nede i kommentarfeltet på den her video her, også muligvis beskrivelsen. Nu må vi se. I hvert fald tage et kig på det dernede. Der står alt omkring, hvordan I opsætter det og så videre. Jeg tænkte bare at lave den her illustrerende video i dag, hvor jeg viste jer, hvordan det fungerede.